Luk så den dør op for helvede! Valdemar, har jeg ikke sagt, at jeg vil ikke have, at du render rundt og fægter med de bøsser? Jeg fægter ikke, kære Emma. Det er jo ikke nogen sabel. Det er en bøsse. Og igen, nej, det er en pistol. Jeg vil tage den dog væk. Hvad skal du med den? Gamle mennesker har lov at være lidt urimelige en gang imellem. Goddag, jeg hedder Tine. Stup, lægtjener. Ja, det er Rasmus' søn. Ja, kok. Ja. Skal vi så se at komme i gang? Tak så mange bliver fuldt tilfredsstillende, fru Simonsen. Det lover jeg. Det var fandens til piber. Hun er sgu smart. Det har måske noget med Tante Volles testament at gøre. Måske. Kun et smil. Halvvejs mellem drøm og virkelighed. Kun et smil. Som et solstrejf sætter alt i skred. Kan du godt lide sådan noget? Ja, til mit drømmeslot. Drømme? Tager du drømmeslot? Hvis du tror, det er en drøm at bo på sådan en, så tager du meget fejl. Det er snarere noget af en mareridt. Jeg er ikke så meget som aner, hvad pigebarnet hedder. Hun her, Tine. Hvem har spurgt dem? Spørg, når de bliver svaret. Svar, når de bliver spurgt. Jamen jo. Ja, det er søvn med den dreng. Er han syg? Sådan har det været med ham lige siden august. Han studerede ellers i København. Det var der, han træffede hende. Vi fortsætter, hvor vi slap sidste år. Fortsætter? Med Carsten Holgersen? Jamen, han tror jo, jeg er død. Ja, men det er du jo ikke. Svend Gynge siger! Stans for tøj! Vi er i overtal! Det var Krudtrøg. Er jeg Svend Gynge kommet hed? Er jeg Svend Gynge kommet hed? Hvor er han henne? De må nok forberede dem på lidt af et chok, ja. Håber, de kan tåle at høre navnet. Det er en hilsen fra Sonja. Sonja? Ja. Sonja Jarberg lever.